Hej igen. Det her det er Epic Gamer 3520.dk. Og vi er så smart kommet til anden episode af Far Cry 3 Let's Play. Og sidste gang der skulle vi tjekke ud på mission, hvor vi så fandt ud af at man ikke må tage paraglider. Men jeg tror desværre jeg skal ind og tage den story der igen. Ja, det skal vi. Spurning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be a cause for alarm. But she had cut through a field of anti-air toxicaria. Focus trees. Highly process latent. I have been administering an antidote. Og den her gang, der har jeg så også husket at tage tid på. Og vi spiller til 12 minutter i dag eller sådan noget. Nå, men var den her mission ikke noget med, at vi skulle ud og finde nogle hulesvampe eller sådan noget? For gammel nok. Åh jo, ja. Vi skal redde vores ven. Det er faktisk pænt nede med at blive sådan syg. Det eneste gode ved det, det er, at jeg kan få lavet nogle videoer. Ah, vi skulle nok have taget... Mike Glide med her. Ej, det var nederen det der. Så har vi taget en paraglide uden grund. Mange gange kan man ikke gøre det. Sådan der. Skal jeg ned? Jeg tror, vi skal over vandet her. Au, for helvede! Kan man ikke nakke sådan en hej der? Du skulle slet ikke have været nede under... Nå! Der må være en grotte her eller sådan noget. Hvordan fanden kommer jeg op igen? Nå, det er fordi jeg skal... Jeg skal have en. Åh, luft. Okay, vi skal ind her. Hvor så er den der? Der er jo langt ned. Men jeg tror faktisk, vi skal derned. Oj. Ja, jeg håber, der er svømmer opad. Nå ja. Vi skal vist op her. Hvad fanden er det også for en grotte, vi kom ind i? Hvis der kommer et eller andet pirat eller sådan noget ud, så skider jeg selvfølgelig i bukserne. Hvor fuck skal vi hen? Det lød ikke så godt, det der. Var det sådan en giftig svamp eller sådan noget? Ja, vi prøver at gå herhen. Åh.
Og der er flere af de her giftige nu. Det står altså på dem her ret. Skal jeg op eller hvad? Det må jeg også kunne. Okay, vi skal bare skynde os op her. Hvad i alverden skal det her? Sig mig, kravler jeg, eller? Hvem er det, der snakker? Wow, det er nede en grotte der. What? Nu bliver det lilla. Hey, der er et hus. Hvem fanden bygger et hus ind i en grotte? Det er for dumt. Hvorfor er det så svært at komme op af det her? Okay, lad os mig lige nu. Nej! Jeg flytter huset, så må jeg endelig komme derhen. Nej, det er det irriterende hus, det der. Det flytter sig bare, hver gang jeg kommer derhen til det. Endelig. Hvad fanden skal der her? Er der noget modgift eller sådan noget? Der var svampen. Ups. Okay, nu rører jeg i hvert fald. Wow, wow, wow. Jeg har skaffet en flere svampe. Du har taget med en lille svamp. Godt, lad os komme ud herfra. Okay, jeg skal den der vej. Yeah. Okay, så vi skal hoppe det her. Nej, det skulle vi ikke. Altså, man må jo sgu op der. Åh ja. Okay, vi skal... Det er mig. Ja tak. Men så er det jo bare smut ind til fæsseren.
Nå, der kan jeg få våben. Er jeg gået forkert eller sådan noget? Ah. Hvor fanden er børn her? Det er bare den. Men var det ikke også her, jeg var inde? I grotten eller sådan noget, klamt noget. I have the mushrooms. Delightful. Bring them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Okay, vi skal ind og tjekke vores kælling, om hun stadig er levende. Lad os se. Jason, how are you feeling? You got away, that's how I'm feeling. Doctor's a real trip. Oh, his hand is always kind of sweet, actually. He carried me. Escaped from the time boy. Suddenly I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Jason, it's me. Grant, you know. Stop. Daisy. No. I'm so sorry. So that's it? Are you gonna be okay? I've gotta talk to the doctor about the others. You sure? Jason, whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving me. Think nothing of it. Han ligner seriøst en, der på et eller andet høj på et eller andet svamp eller sådan noget. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from the Todo el Tiempo. Then this is the safest place. You wouldn't think to look for them here. Please, Doctor. Bring the rest to you. They'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Because they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. Så er det bare at finde resten. Jason, did you find your friend? Yeah, yes, it's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. But the tower will bring you closer. Okay, vi fik nogle nye skills, vi lige skal have taget på.
hvis jeg kan finde en skills der. Lad os se, hvad vi har fået. Den der har vi allerede. Og den har vi også. Det lyder godt det der. Hvad har vi mere? Ja, vi skal godt tage noget med nogle planter. Nå, okay. Nu er vi ikke flere skill points. Okay, sådan lader jeg vores tattoo altså ud nu. Sådan der. Lad os se, hvad vi kan få ud. Assault rifles. Altså vi har i hvert fald en AK-47, den er sådan ret voldsom. Og en sniper. Ej, pis, vi ikke råd til. Så må vi ud og få nogle flere radio towers. Så vi kan få de våben, der er gratis. Okay, der er i hvert fald en masse loot her. Medicin. Lad os se, hvad vi mere har. Okay, der er også en indenfor, men den gider vi ikke lige hente endnu. Okay, vi skal derud. Hvor ligger det? Nå, men det var så den her episode. Vi er et godt stykke over tid. Så vi ses i næste episode. Hej hej.